Nu bliver det spændende. I nat der gik fældealarm af cirka klokken 3 om natten. Så nu kommer I lige med her, når jeg skal ud og tjekke, hvad det er kommet i at fælde. Det er jo sådan noget her, jeg synes det er vildt spændende ved fældejagt. Det er, at man aner ikke, hvad du har fanget. Spændingen den starter allerede fra, at du står på morgenen, og du kan se fældealarm i gården. Og du så skynder dig ud og se, hvad det grunden er der, du har fanget. Og så den store fordel ved fældejagt, det er, at det er der, det bestemmer, om det her dyr det skal lukkes ud igen, eller om det skal aflives. Det ved fældejagt, det er, at dyr de tager ikke skade og bliver fanget i sådan en fælde. Det er de designet til. Alle fælde, hvad der findes over markedet. Og det gør bare, at så kan du med god samvittighed lukke det her dyr ud igen. Det bliver virkelig spændende det her. Jamen, som I kunne se, så var det en grævling i, og den har bare løjet inde og slappet af og sovet her de sidste 3-4 timer. Den har overhovedet ikke taget skade at være inde i den kasse. Og havs, det er vildt spændende med fældejagt, men man skal have god tålmodighed, for det kan godt gå lang tid. Den her fælde, den har for eksempel støjen i en hel måned. Knæk og prik og moin.